Velkommen til Videnbyen. Herinde der har Syddansk Universitet et makerspace, som alle studerende på universitetet må bruge. Kom med indenfor. Herinde kan man også starte sin egen virksomhed. Det foregår op på første salen. Og man kan der også få hjælp og sparring til sin startup. Men nu skal vi også ned og se makerspace. Prøv at komme med. Det her område er det, vi kalder makerspace. Og prøv at komme med her. Herinde har vi vores 3D-printer. Man kan også bruge vores vakuumformer. Vi har en loddestation, hvor man kan lave elektronik. Vi har vores laserskær, hvor man kan skære alle mulige fede ting. Herinde kan man arbejde med diverse håndværktøj, og vi har også symaskiner. Og på vores computer har vi også alle Adobes kreative programmer. Herinde har vi vores fotostudie. Og herinde i det grafiske rum, der har vi en storformatsprinter, vinylskærer og en papirskærer. Når du har været på kursus i Makerspace, så får du adgang 24/7 med dit studiekort, og så kan du lave hobbyprojekter, studieprojekter eller måske noget til din startup. Og hvis du vil vide mere om Makerspace, så kan du altid finde mere information på mitstu.dk/maker. Så følg med her på kanalen.